Kære medarbejdere, Direktionen mener, denne uge handler om Kulturhovedstaden 2017. Vi står her i februar-marts måned og er midt i de sidste forberedelser til at gøre os klar til anden ansøgningsrunde, hvor vi skal aflevere ansøgningen den 15. juni til juryen. Sønderborg Kommune har jo som bekendt 3 store strategiske udviklingsprojekter. Det ene det er udviklingen af havnen, hvor vi gerne med Frank Gehry's masterplan skal få skabt den havn, der kan fremme og styrke den urbanisering, der finder sted i hele verden, og også finder sted i vores lille del af verden, som handler om, at folk flytter til byerne, og at livet leves i højere og højere grad i byerne. Det andet store strategiske projekt, vi har, det er Project Zero. Et projekt, som jeg nogle gange kommende udenfra oplever, at vi ikke er tilstrækkeligt opmærksom på, hvor stort et projekt det rent faktisk er. Det, at vi er i færd med at gøre Sønderborg CO2-neutral i 2029, med de virkemidler, som er blevet bragt i spil, og der, hvor vi er med projektet på nuværende tidspunkt, er ganske unikt. Det sidste store projekt er det, jeg gerne vil sige lidt om i dag, nemlig Kulturhovedstaden 2017. Jeg kan høre, når jeg er rundt i byen, uagtet om det er blandt medarbejdere, blandt ledere, blandt borgere eller erhvervsvirksomheder og foreninger, at det er først nu, der kommer den gryende forståelse af, hvor stort et projekt Kulturhovedstaden 2017 rent faktisk er. Det er ikke en samling af events, der skal finde sted i 2017. Det er en helt bevidst strategi for at få forandret en hel regions selvforståelse, sammenhængskraft og evne til at udvikle vækst, arbejdspladser og gode levevilkår. Det er i al sin ubeskedenhed det, som Kulturhovedstaden 2017 indebærer. Der, hvor vi er lige nu med det er, at vi sammen med vores gode tyske samarbejdspartnere, med de 22 regionskommuner i Syddanmark, med regionen og med øvrige erhvervslivspartnere, altså de private erhvervsaktører, er ved at skrue de sidste partnerskabsaftaler sammen på en måde, der gør, at nu får vi finansieringen på plads også. Vi skal have finansieringen på plads på en måde, der tydeliggør over for juryen, at her er der folk, der vil denne her satsning inden for kulturhovedstadsområdet. Jeg vil gerne også i denne her forbindelse så nævne, at når der er tal frem om, at Sønderborg Kommune kaster 70 millioner kroner efter projektet, så er det ikke rigtigt. Men det er korrekt, at Sønderborg Kommune bruger mange af vores allerede eksisterende aktiviteter og ressourcer til at putte ind i den fond, der skal etableres på et senere tidspunkt, der skal sikre, at vi når frem til 2017 med et program, der virker. Når der er blevet talt finansiering, så vil jeg gerne prøve at give et par eksempler på, hvad det er, der kan være finansiering, for at I også som medarbejdere kan forstå, at det her handler ikke om, at vi tager penge fra de gamle, eller fra de unge, eller fra børnene. Et medfinansieringsprojekt kunne for eksempel være, at Tønderfestivalen i 2017 bliver afholdt med hovedoverskriften Mindretallenes Festival. Heri sikrer man sig, at vi både kommer ind ud over grænseregionen, hvor i det her projekt aktiveres, men vi bruger en eksisterende aktivitet som en medfinansiering. Når vi tager regionens, altså Region Syddanmarks store satsning i 2014, hvor der skal filmatiseres op på Dybbøl Banke om det store slag i april 64 og efterfølgende juni på Als, så vil det alene kunne generere en medfinansiering i størrelsesorden op til 50 millioner kroner. Det er den måde, vi tænker medfinansiering på. Vi tager eksisterende aktiviteter og lægger ind i den ramme. De rigtige menneskepenge, der skal tages op, det er dem, der tilføres fonden efterfølgende, og som skal sikre, at der så kommer de aktiviteter, der gør, at vi kan flytte os som en samlet region. Jeg ved, det er kort, det jeg kan sige på 3 minutter her, og jeg vil anbefale jer at gå ind og kigge på hjemmesiden Kulturhovedstaden 2017. Det er altså der, hvor I kan samle de oplysninger, der giver mening. Og vi har brug for alle gode ambassadører. Når I nu er inde på den hjemmeside, så vil det være rigtig rart, hvis I vil klikke på kan godt lide eller synes om, som det hedder i Facebook-sprog. Det vil også synliggøre over for vores jury, at der er en opbakning fra jer medarbejdere, og det har vi brug for. Der er mange af jer, der trækker store læs på det i øjeblikket, og det vil jeg gerne takke for. Det her det skal lykkes af hensyn til de 76.000 arbejdsgivere, vi har, vores borgere, og til gavn for hele den region, vi er en del af.